som borgmester i Ringsted Kommune, men så sandelig også som Kværkeby-dreng, der er det jo rigtig, rigtig dejligt at komme her til 35 års jubilæum hos vores lokale virksomhed ABC Industrigummi. ABC Industrigummi skaber jo vækst og skaber lokale arbejdspladser her i Kværkeby og er jo faktisk vores lokalområdes største arbejdsplads. Så det er fedt som borgmester, men også som Kværkeby-dreng at komme ud og være med til at fejre en lokal virksomhed. Kæmpe tillykke, drenge. I har gjort det fandme godt, og jeg håber, vi fortsætter et langt fremadrettet godt samarbejde.